Velkommen til Valsemøl og Kaldebos påskekoncept. Mit navn er Kent Vellenbro Madsen, og jeg vil byde jer indenfor her i konditoriet, hvor jeg vil præsentere vores påskekoncept. Kig med og få inspiration og idéer til, hvordan I kan booste jeres påskesortiment. Vores koncept er enkelt. Den indeholder en rigtig god Lübecker marcipan. Så er den trillet i vores æggeruller, og så er den henholdsvis døbet i en non-temper, og vi har en hvid chokolade, en mælkechokolade og så en mørk chokolade. Til påskeæggene, der bruger jeg en æggeruller. Den her, den er olieret bøg, og den er simpel at anvende i forhold til de her 30 grams marcipanæg. Jeg har rullet marcipanen ud i 30 gram kugler, placerer dem i æggerulleren, og herefter er det simpelt at bruge æggerulleren, placere toppen ovenover, og så presser jeg ganske lidt, hvor jeg her former marcipanen til æg. Jeg placerer marcipanæggene på pladen her, og der er det en rigtig god idé at lade æggene tørre et par timer. Det allerbedste, det er faktisk at lade dem tørre til dagen efter. Årsagen er, at marcipanen, hvis man dypper dem i chokolade lige nu her, så vil de højst sandsynligt flække. Til vores påskeæg her har jeg valgt at bruge vores lyse chokolade, 823. Selve tempereringen, der bruger jeg podningen, og podningen gør jeg, fordi at det er noget af det, der er simplest at gøre, og en hurtig måde at få en god tempereret chokolade. Jeg starter med at tilsætte 20% chokoladeknapper, og får det rørt ud i chokoladen. For inden da har jeg smeltet chokoladen til 45 grader. Og når jeg kan se, at knapperne er ved at smelte, så tilsætter jeg lidt mere. Sådan fortsætter jeg indtil jeg kommer ned til en arbejdstemperatur på cirka 29 grader. Hvis jeg kan se, at chokoladeknapperne har svært ved at smelte til det sidste, så et lille fif, det er at blende noget af chokoladen til lidt chokoladesmuld, og så drysse det ned i den smeltede chokolade og få det rørt ud med det samme. Det giver en simpel måde at få afsluttet sin temperering på, og det er lettere at styre i forhold til, at der ikke er chokoladeknapper, når man er færdig med at temperere. Når jeg starter med at gøre klar til at dyppe marcipanæggene, så lægger jeg dem i overfladen af chokoladen, dypper dem ned og tager fat i bunden af marcipanæggene. Dypper lige et par gange for at trække overskydende chokolade af. Og det gør også, at den ikke sætter så mange fødder i forhold til, når jeg placerer den på bagepapiret. Skubber den ud på bagepapiret og skubber den lige lidt frem, netop for at undgå at lave for mange fødder på ægget. Marcipanæggene skal lige stå og prækrystallisere, og så efterfølgende kan de opbevares ved almindelig rumtemperatur. Det her, det er vores non-temper, og non-temperen er lidt anderledes at arbejde med i forhold til ægte chokolade. Jeg smelter den her til omkring 48 grader, og det er for lige at sikre mig, at de her fedtkrystaller, de er smeltet helt ud. Så får jeg en noget flottere non-temper overtræk, end hvis den kun lige er smeltet til 35 grader. Jeg lader temperaturen falde til cirka 35 grader. Og det er der, hvor jeg har en god flydeevne på chokoladen. Hvis jeg gerne vil have et lidt tykkere lag chokolade på påskeæggene, så lader jeg den falde til cirka 30 grader. Men ellers er metoden den samme. Lad den lige duppe ned i overfladen, og så er det ellers samme princip. Den er noget mere flydende, så man kan godt komme ud for, at det selvfølgelig løber lidt mere. Ved at anvende en non-temper som den her, så anbefaler jeg, at I sætter det på køl, lige så snart I har dyppet æggene, fordi I får en noget flottere overflade, specielt når man anvender
den her type af non-tem. Afslutningsvis så vil jeg lige vise en simpel måde at dekorere påskeæggene på, og det gør jeg lige ved at give dem nogle streger af tempereret chokolade. Så her ved mælkechokoladen giver jeg den et par streger, og ellers er der jo masser af mulige dekorationsmuligheder. Vi har et omfattende dekorationsprogram ved Kallebo, som her Mona Lisa. Og her der kan man blive inspireret af en masse dekorationer, som kan anvendes netop til de her påskeæg. I forhold til præsentationen af vores påskekoncept, så kunne det meget vel være et eksempel her. Selve påskeæggene, som er præsenteret her på en skiferplade, så man har mulighed for at kan sælge det i løsvægt eller stykpris. Det kunne også meget vel være i et par cylinderglas som her, hvor man laver et sortiment med forskellige farver i, som præsenterer sig rigtig godt i butikken. Og afslutningsvis kunne det også være i cellofanposen her, som præsenterer sig meget påskeagtigt og med lidt fjer, pænt pakket ind, og 3 styks i en cellofanpose, som giver lidt farve også. Så mulighederne er mange. Se mere inde på Valsemøllens hjemmeside. Inde på webshoppen, der kan I se meget mere omkring vores påskeægskoncept. I er også meget velkommen til at klikke ind på Callebaut, #Callebautinspireme, og del jeres kreationer sammen med os på Instagram. Vil I meget gerne se vores udvidet dekorationssortiment, så følg med på Mona Lisa, som I også finder på callebaut.com. Her kan I også se andre kreationer, som I kan bruge her op til påske. Tak fordi I kiggede med. Håber I har fået noget inspiration. Rigtig god fornøjelse ude i bageriet. God påske.